Surprise! Ha ha! Downing! Got out? Ja. Jamen velkommen, Nick. Så som bedstefar, så vil jeg selvfølgelig gerne hjælpe dig. Så om lidt, så kommer han lige og vil fortælle noget. Øjeblik. Ja, det er det. Jeg kan Hej alle sammen. Først vil jeg sige tak for alle de mange gaver, jeg har fået. Det kunne måske godt have været lidt flere. Men lad nu det ligge. Jeg fører mig normalt ikke frem med alle mine store bedrifter. Men så nøjes jeg bare med at tænke. For fanden, mand. Pæren heroppe er sgu helt i orden. Jeg kan bare det ikke ylde. Nå, men mester og svendene skal nu også have en lille bitte smule af æren. Uden dem havde jeg nok ikke lov til at øve mig på de store maskiner. Med alt mit fusk. Interesse med at bygge ting sammen fik jeg vist nok i en meget tidlig alder. Når jeg sad på døden af bedstefar, som dengang havde et program på sit PC, der hed The Incredible Machine, og som ikke altid var lige nemt at regne ud. Ved den lejlighed lærte jeg vist nok at sige, lort, bedstefar, lort. Så blev jeg lidt større, og så fik jeg en stor interesse for klodserne. Jamen selvfølgelig Lego-klodserne. Det var nok fordi mor og Thomas altid i tide og utide slæbte mig med til Legoland. Bare fordi jeg selv synes, at jeg skulle blive lidt klogere. Men til hvad? Jeg har altid selv været god til at regne den ud. I hvert fald når det gælder det huslige. Nu er jeg også blevet en stor dreng. Og har taget den bedste af de piger, der boede i Skive, som skulle kunne gøre alt det, jeg har brug for, nu hvor jeg er blevet hjemmefra. Tøjvask, rengøring. Og selvfølgelig kunne jeg hamle op med mors frikadeller. Kort sagt, alt det, jeg ikke selv kan nå, når man nu skal sidde time efter time med en PC for at kunne blive klogere. Philip har altid sagt og diskuteret hjemme. Ja, ja, lille Nick. Du skal nok blive klogere en gang, når du bliver ældre. Så nu er mor Janes yder blevet skiftet ud med mor Karens. Men jeg må sgu alligevel hjem til gården en gang imellem for at smage lidt på mors frikadeller. Og fortælle Philip, at jeg er blevet lidt klogere. Pua, der bliver da helt forfærdeligt tør i halsen af det her snak. Ellers er det også blevet lidt varmere herinde. Jeg synes altid, at det er begyndt at piple frem alle steder. Er der lige en her, som hurtigt kan komme med et glas iskoldt vand? Amen.
så er det vist tid til at slutte af. Men inden da vil jeg gerne sige mange tak til alle jer, som er kommet her i dag. Og til jer, som har lavet det store stykke arbejde for at fejre mig i dag. Uden jer var det nok ikke lykkedes. For som I jo nok ved, så bliver jeg konstant præsenteret for de sidste nye, som pludselig popper op på PC-skærmen, og som kan købes til billige penge på nettet. Og det koster jo. Man skal jo følge med tiden. Så tak fordi alle vil lægge øre til min tale. Næste uge så sidder du med Patrick hver dag. Det er ikke Patrick. Først lige kage. Hvad var der? Nadia. Eller Emma. Ja. Jeg tror, du skal drikke af glas. Patrick, lad være. Det er så mange. Sæt dem op på terrassen. Det er ikke så mange. Nej, det går ikke. Patrick, prøv at høre. Sæt dem. Det går ikke. Nej, hvor du snyder. Det er klart, der er mange, men det går ikke. Bare gør sådan. Den der. Nej, det er også en forskel om den der.